Så er vi så nået til bunkeren heroppe, greenbunkeren. Et slag, som mange af jer hader. Et slag, der egentlig er relativt nemt, hvis bare man gør det ordentligt. Så her er et par små fif på med handsken. Jeg bruger en 58 graders til den her type slag. Der er 9 graders bounce på, for at få lidt højde på, så vil det være nemmere. Og en af de ting, som I kunne for at gøre det hele lidt nemmere i bunkeren, det er den rigtige boldposition. Vi har den ud fra venstre hæl, og vi sigter venstre om pinden. Derfra så åbner man jernet, sætter sig lidt ned i knæ, og slagfladen den er mod målet. Meget vigtigt. Men sigter venstre og slagfladen mod målet. Derfra er det bare sving den op og slå til den. Virkelig at ture slå slaget. Og så træn det. Træn. God fornøjelse.